Der er kun 2 dage tilbage til valget til Inatsisartut. Hvordan går det med valgdebatterne? Hvis vi nu skulle have valg i dag, hvordan vil det se ud? Og det er en af de ting, som vi skal drøfte i dag med besøg fra eksperter. God fornøjelse. Vores gæster i dag er folk, der har fulgt med i politik i rigtig mange år. Det er Jens Poulsen og Kuupik Kleist. Velkommen til begge to. Den første spørgsmål, hvis I vurderer valgdebatterne og kandidaterne, hvordan går det med dem? Kuupik Kleist, ja, det går fint, men spørgsmålene fra vælgerne handler om dagligdagen, sundhedsvæsenet, transport og uddannelse. Jeg havde ellers forestillet mig, eller forventet, at der skulle være nogle spørgsmål omkring internationale relationer og spørgsmål om Grønland. Men det er som om, at det næsten ikke blev drøftet omkring, men der var kun en enkelte, der spørger ind til det. Men så derfor, som jeg havde forventet også, så var det spørgsmål omkring løn og ansættelsesvilkår, lærervilkår. Så i min mening, så er det sådan, det plejer at være. Så er det anderledes end, er det overraskende, at det er, at tingene er anderledes, eller jeg er ikke overrasket, og der er rigtig mange henvendelser fra udenlandske journalister, måske og helt op til 70, og jeg siger til dem, det er jer, der snakker om selvstændighed og Trump. Her i Grønland snakker man omkring nogle andre ting. Så fortsætter det bare med deres historie og artikler, og for at bekræfte deres historie, så spørger det folk rundt omkring, så får det til at besvare spørgsmål omkring selvstændighed. Jens, hvad mener du om det? Jamen, det er det samme her. Folk spørger ind til deres hverdags udfordringer. Det vil det hellere snakke om og spørge om. Jeg havde ellers forestillet mig og forventet, at der vil være spørgsmål omkring statsdannelse og forhold mellem Grønland og Danmark, og derudover forhold mellem USA og selvfølgelig i den globale aspekt. Men og hvilken påvirkninger der vil være for Grønland. Jeg har forventet ellers, at det vil være det, der vil være på fokus. Men det var mere løn og varepriser og anbringelser uden for hjemmet. Det var det, der var mere på fokus. Så det vil sige, at der var mere forhold i Grønland, man drøftede i valgdebatterne. Ja, lige præcis. Folkeskolelærervilkår, og selvfølgelig når man bliver syg og måske rettigheder for en akut behandling fra sundhedsvæsenet. Det er en af de ting, som man til hverdags forholdene, vilkårene for det enkelte borger, man drøftede. Hvis der skulle være en bestemt ting, som I skulle lige har lagt mærke til, som kunne være lidt anderledes. Jamen, jeg fulgte meget med det, der drejer sig om sundhedsvæsenet, og nu har jeg jo det seneste 2 eller 1 år med hensyn til sundhedsvæsenet. Og jeg er så enig om, at sundhedsvæsenet, det halter alt for meget, der er for lange ventetider, og det giver kun par måler. Og ud over det, så er jeg ikke så meget overrasket omkring, hvad folk drøftede om. Men
så var der det her med, at alting løser af sig selv, lige så snart vi bliver selvstændige. Og deres valgflæsk, det er ikke så troværdigt i sig selv, og hvis vi kigger på økonomien og sådan ting. Fordi vi ved godt, at når folk bliver fattige, så som man plejer at sige, at så handler det om at få brød på bordet, eller få betalt huslejen. Og når pengene bliver få, så bliver det fattigere, endnu fattigere. Og det man havde ikke så meget fokus over, men jeg tror jo ikke på, at alting løser sig lige så snart vi bliver selvstændige. Hvad mener du, Jens? Der var nogle enkelte, som var lidt bemærkelsesværdige. For eksempel, at der Søds forslag omkring skat, som det præsenterede, at man fjernede hele fradraget og sænke skatten ned til 30%. Så har vi mere brug for, så har vi mere råd til sundhedsvæsenet med 5% af det. Det er sådan, jeg har forstået. Så jeg savner den beregning, hvordan man nåede til den her 30% og resulteret i, at det vil give bedre vilkår i samfundet. Så jeg kunne virkelig godt tænke mig at vide, hvordan det er beregnet sig frem til disse ting. Og jeg fulgte virkelig med på, om der vil komme en forklaring af det. Men det blev det aldrig spurgt ind til. Så det er en af de ting, som jeg blev en smule overrasket over. Så hvis vi skulle sænke skatten så meget, at det vil give et bedre velfærd. Så forstået på den måde, det grundlæggende information omkring beregninger og tal, det kunne jeg godt tænke mig at vide mere om, eller høre mere om. Og jeg skal erkende, at under valgdebatterne fra alle partier, nu når det siger noget, at jeg hører ikke så meget af begrundelser eller forklaringer eller argumentationer for deres valgflæsk. Det har jeg bemærket. Det forrige valgdebatter i det tidligere år, for eksempel da vi valgte til Inatsisartut til sidste gang, så var der færre stemmer, der blev. Så jeg håber selvfølgelig, at der vil være flere, der kommer ind og stemmer. Fordi at hvis vi kigger på situationen som et samfund i dag, så bliver vi nødt til at have flere folk, høre mere, hvad folk har at sige, og benytte demokratiet på den måde. Og en af de ting, som jeg kunne være bekymret om, at det er, at det vil gå den anden vej og blive færre stemmesedler, der bliver udfyldt. Men der er mange unge, som kan få stemmerne ind. Jamen, præcis på samme måde. Jeg håber virkelig på, at det seneste hændelser, selvom det ikke sker direkte, påvirker Grønland, men på en eller anden måde indirekte kan have en påvirkning. Nogle store påvirkninger, så jeg håber, at disse hændelser vil påvirke, at der vil komme flere stemmesedler ind.
og så store hændelser og store ting, store beslutninger, der skal til, og folk siger, at vi har mange opgaver. Men folk, der lader med at stemme, kan have en indflydelse af hvem der kommer ind, og hvem der ikke kommer ind til Inatsisartut. Fordi vi ved godt, at det seneste valgperiode har Siumut og IA haft flest mandater hos Inatsisartut, og så jeg tror på, at der vil ske en magtskift, måske. Og hvordan hænger det? Hvad spørger folk ind på omkring forskellige ting, og ting, der foregår uden for Grønland, vil selvfølgelig have en påvirkning til vores hverdag i form af priser. Og det er vælgerne ikke så interesseret i. Det spørger jeg ikke så meget ind til det, og det kunne jeg virkelig godt tænke mig, at der var mere af. Fordi der er nogle forhold, som ikke kan styre, men det er jo måske netop fordi, at vi ikke kan køre noget for det, at folk ikke spørger så meget ind i det. Og der er nogle forskellige ting, der sker i verden. Der er krig, og folk slår hinanden ihjel rundt i verden. Men spørgsmålet med hensyn til selvstændighed, så kan vi måske have en mening i verden. Fordi hvis vi ikke har en mening i verden, så kan vi måske ikke være selvstændige. For eksempel det, der sker i Gaza, og at man prøvede at skifte navnet af Mexicansk Golf til Amerikansk Golf, og Panama-kanalen vil USA overtage, og USA vil overtage Canada og købe Grønland, og så er det den forskellige ting. Og i forhold til Trumps tariffer, som gør, at priserne stiger. Og så jeg synes, at vi bør fokusere mere på disse ting. Jamen, det er jo fuldstændig rigtigt, at hvis vi kigger på indenrigsforholdene og sundhedsvæsenet, hjemmehørende og grønlandske folk, der skal stemme, fokuserer på, at adgangen til sundhedsvæsenet er i vanskeligheder, og det er også noget, jeg og Kubik har erfaringer med, fordi hvis man ikke virkelig er usund eller virkelig skadet, så er det svært at komme ind i sundhedsvæsenet, så jeg er ikke overrasket, at vælgerne fokuserer på indenrigs- og sundhedsvæsenet. Men disse internationale forhold og for eksempel klimaforandringer, og det er en af de ting, som vi ikke bare kan ignorere. Og at danne et mening omkring internationale forhold er også afgørende for vores selvstændighed. Og jeg havde ellers håbet, at vi drøftede, at hvis vi fik selvstændighed, og hvilken effekt vil der være, og påvirkning vil der være til hverdags mad, priser og husleje, vil der være påvirkning? Vil priserne stige? Det er en af de ting, som vi bør drøfte, når vi snakker om selvstændighed. Så jeg håber, at jeg personligt vil sige, at vi skal afvente paragraf 21 kommissionens betænkning.
Kubik var inde på forholdene i det internationale område. Og det er en af de ting, som vi bør fokusere mere på. Men inden vi kommer så meget langt, så skete der også en hel masse ting. Så var der et dokumentar omkring kryolit, udvindingen. Den blev præsenteret, hvilken effekt, påvirkning vil det have til valget. Jeg ved ikke, om der vil være en påvirkning, men uanset hvilken kolonihær, der er tale om, er en kolonihær, en kolonimagt, og det udnytter deres kolonier og dets folk. Og det samme gælder i verden, uanset om der er tale om 400 milliarder eller 100 millioner. Det kender jeg ikke noget til, men det er ikke så afgørende her. Det er kolonimagten, der har koloni. Det andet kan vi ikke sige. Sådan er alle kolonimagter. Og så frem der er tale om 400 millioner eller milliarder, eller hvad nu det bliver, som det har hentet eller udnyttet eller tjent ind. Og det samme med USA. Det er jeg ikke så interesseret i. Det, der taler om, det der er gældende her, at der taler om forholdet mellem koloni og kolonimagt. Så var der lige udkommet en sag omkring slaveri i Danmark, eller slaveri forhold fra Danmark i Danmark. Så kolonimagter rejser rundt i verden og har bestemt over nogle lande og områder, og på den måde har haft slaveri. Jens, med hensyn til det her med kryolitminen i Ividdut, der har staten også haft noget ind over det. Hvordan tror du, det vil have en indflydning på vælgerne? Ja, vælgerne er en svær størrelse. Altså, hvad er det, de går til stemmeurnerne for? Og hvad er det, der går dem på sinde? Og hvorfor er det, at de ikke går hen og stemmer? Men selvfølgelig kan det her med kryolitminen godt være udslagsgivende. Fordi det, at der fjernede så meget kryolit fra Grønland under kolonitiden, altså det kan jo også drejes over i en selvstændighedsdebat. Og det er rigtigt, vi skal også tænke på, at siden 1600-tallet, så har Danmark, eller rettere, jeg tror det var siden 1700-tallet, så har Danmark arbejdet sammen med USA, når man tænker på det her med slaver og slavehandel. Danmark og andre lande i Europa, som har haft kolonier, de har forsynet slaver til USA fra for eksempel Indien og andre steder. Så det, at de har arbejdet flere århundreder sammen, det er også noget, der sætter mange tanker i gang. Altså, de har arbejdet sammen i flere hundrede år nu. Men når stater indgår aftaler, så tænker de aldrig på modparten, men går altid ud fra egne interesser først. Så vi har mange ting, vi skal være opmærksom på. Der er mange ting, vi skal tage i jagt. Jeg siger ikke, at vi skal være en del af Danmark til evig tid, men det her med selvstændighed og statsdannelse, det er en rejse, som vi skal ud på. Og hvis det er folkets ønske, og det er det vist. Men i forhold til at realisere det, så tror jeg, at det er noget, som de folkevalgte skal arbejde med. Men så er vi også nødt til at tænke på, selvfølgelig, altså, hvad er det, vi vil? Det er lige netop det, som vi skal tænke på. Ja, du kom lige ind på selvstyreloven. Altså, det er også noget, der er blevet taget op i de forskellige valgdebatter. For eksempel, at der er ønsker om, at man opdaterer selvstyreloven, særligt hvad angår råstoffer. Kubik? Ja, jeg var jo med til forhandlingerne dengang om lige netop råstofdelen. Og jeg skal sige nu, at
Danmarks krav var meget større dengang, og så forhandlede vi. Altså, vi indstillede forhandlingerne endda dengang, fordi vi ikke kunne blive enige om lige netop det spørgsmål. Og så blev vi ved og prøvede at finde noget, som vi kunne være fælles om. Og så var det, vi kom frem til, at de der 75 millioner, dem skulle vi selv have, og så resten, der var det så halvdelen, som Danmark skulle have. Og så er det der, hvor vi er nået til nu. Men hvis jeg kunne, så ville jeg ændre lige netop den del nu. Men dem, der kommer til at den regering, de har jo frihed til at gøre, hvad de vil. De kan ændre den lov. Men dengang, da man blev færdig med aftalen, med at få forhandlet aftalen på plads, altså, og der blev stemt om i Folketinget, så var det nærmest alle, der stemte for den og anså dem som noget positivt, og så hen ad vejen, så er der flere, der har ændret mening. Og det har man jo heldigvis mulighed for. Men hvis jeg skulle ændre noget, så ville det være lige netop det omkring råstoffer og de 75 millioner, dem vil jeg have ændret. Hvordan vil du ændre dem? Altså, det er jo vores land, og det er vores råstoffer. Så med hensyn til den slags, så kunne Danmark godt få noget af det, altså måske 1%, men resten, det skulle altså være vores. Men dengang, så kunne vi jo ikke opnå det. Og mig og Frank Jensen, som forhandlede sammen, og Frank Jensen, han var den danske repræsentant, og jeg repræsenterede Grønland. Altså, Folketingets formand indkaldte os begge to, altså, mens jeg stadig var her. Og så fik vi skæld ud, fordi vi ikke kunne blive færdige med de her forhandlinger. Og også fordi vi havde indstillet arbejdet i kommissionen, hvor vi sagde fra Grønlands side, altså, I stiller alt for store krav. Og så gik vi i gang igen med forhandlingerne, og så var det kompromis, som vi kunne nå frem til dengang. Jens Edre? Ja, altså det er ikke overraskende, at vi har et ønske om selvstændighed her i landet. Forskellige partier har, jeg ved ikke, om man har nærmet sig det, men det, som man er uenig om, det er, hvor hurtigt det skal gå med hensyn til at opnå selvstændighed. Selvstyreloven, og i forbindelse med at arbejde med selvstyreloven, altså det er ikke kun et parti, der siger, at man skal have en ny selvstyrelov. De her, jeg kan godt forstå, at Gubik har noget særligt indsigt i det, fordi vi kender jo kun til historien i det, der står i de forskellige historiebøger. Så i forbindelse med forhandlingerne, altså hvis man skal indgå i nye forhandlinger, så tror jeg ikke, det bliver let. Gubik? Altså, ja, jeg er fuldstændig enig i, at det bliver ikke let. Men danskerne er sikkert også blevet påvirket fra forskellige sider lige nu. Altså, hvis man skal indgå i forhandlinger om det, måske lige efter valget, altså så er det der, man skal gøre det. Det skal være lige efter valget. Man skal ikke vente til kartoflen bliver kold. Så danskerne er også nødt til at forstå, hvordan forholdene er her i landet. Der er rigtig mange, der ikke har nogen forståelse for forholdene her i landet. Og der er også mange af dem, der ikke har forståelse, der stiller spørgsmål. Og deres første spørgsmål, det er, hvornår vi har selvstændighed, hvornår vi skilles fra Danmark. Og så plejer jeg at sige til dem, det er ikke det, der er tale om. Det, der er tale om, det er hverdagen, vores daglige vilkår. Det er det, som folk går op i. Det er det, som folk snakker om. Og det er deres daglige vilkår. Det er jer. Det er jer, der snakker om selvstændighed med udgangspunkt i jeres manglende viden omkring forholdene her i landet. Og så prøver de nogle gange at få folk til at danne sig en mening, og folk danner sig en eller anden mening, når de bliver presset til det. Men
Da det blev bragt ud til vælgerne, så forstod jeg, altså ud fra vælgernes debat, så har jeg forstået, at det er de daglige vilkår, som man er mest interesseret i. Jens Serap, ja, det er rigtigt. Og jeg er enig med Gubik, at det efter valget, så er det, at man skal prøve at indgå den her nye aftale. Og der skal man prøve at gå lidt hurtigt i gang. Fordi lige nu i Danmark, så har de jo deres politiske fører, for eksempel Mette Jakobsen, som er meget ivrig efter at høre, hvad grønlænderne har at sige. Når andre partier siger, at det kan man ikke, altså Grønland kan ikke opnå selvstændighed, så er det, at Mette Frederiksen siger, det er noget, som grønlænderne selv skal beslutte og selv skal bestemme. Hvis grønlænderne beslutter, at de vil have selvstændighed, så vil Danmark ikke blande sig, men der skal selvfølgelig være nogle forhandlinger, der skal på plads. Men jeg synes også, at jeg er enig i, at det er, mens det her er et varmt emne, at vi skal begynde at snakke om en nye forhandlinger. Ja, I har også nævnt det her kort. Den amerikanske præsident, Donald Trump, og de effekter, han kan få her på landet. Hvordan er det, altså hvilken indvirkning kan han få på valgets resultat? Kan I svare på det? Kommer han til at få nogen særlig indvirkning, eller slet ikke? Jeg synes allerede, han har påvirket det, fordi han sendte sin søn herop. Og så den her skift til det højre, altså det er det, der vi kan se, for eksempel via Elon Musk, hvor de giver penge, for eksempel, og betaler folk. Men det har også en ret stor virkning på de internationale priser lige nu, som jeg sagde tidligere med hensyn via tarifferne og tarifstigningerne. Men i forhold til lige præcis, hvordan i forhold til her til landet, når vi går ind og stemmer i stemmeurnerne, når vi sætter vores kryds, hvordan er det så, det har en indvirkning, eller hvilken påvirkning har I det? Påvirker det os den ene grad eller den anden grad? Altså, jeg håber, at man modsætter sig manden selvfølgelig. Og de her de her folk, der siger, de her personer, der snakker om det, jeg synes, det burde være meget tydeligere. Altså, de burde snakke med ham på et sprog, som han kan forstå, som Trump kan forstå. Fordi han forstår ikke, når man forklarer ham sådan, som når vi taler sammen nu. Man skal sige nej, og det kan han forstå. Altså sådan nogle stærke udmeldinger. Det er sådan en slags retorik, man er nødt til at bruge. Også landslederne i Europa lige nu, de er også begyndt at skærpe tonen over for USA. Og det er jeg meget taknemmelig for. Fordi de nu giver meget klare udmeldinger for, at vi støtter Ukraine, og vores støtte kommer ikke til at ændre sig. Grønland og det grønlandske folk har bestemmelsesret. Det er dem, der skal bestemme, hvordan deres fremtid skal se ud. Alle sådan nogle ting, synes jeg, er positive ting. Jens Poulsen. I forhold til, hvordan det kommer til at påvirke valget, det er meget svært at sige. Også fordi, at i de her år, altså vores svaghed er at lave vælgerundersøgelser. Altså det er vi svage i. Så hvorvidt vi kan lave noget, der er retvisende, det er det, som vi ikke er, det bliver så svært ved, og det savner jeg. Med hensyn til Trump, så har jeg lagt mærke til, at de forskellige partier, der er måske 2 eller 3, som i starten, hvor man kunne sige, at de gerne ville samarbejde med Trump, altså dengang i december cirka, så var der forskellige udmeldinger, som vi alle sammen hørte, men i dag, der hvor vi er nået til nu, der er de ting helt forsvundet. Men der er måske et parti, som stadig er åben over for et samarbejde med USA. Og jeg er helt sikker på, at i forhold til et samarbejde, så kan man indgå et eller andet slags samarbejde, eller indgå forhandlinger om samarbejde. Jeg ved ikke, hvad vi kommer til at opnå. Hvis vi skal lave forhandlinger omkring det, så synes jeg, at vi måske burde have mere interesse for Canada. Altså, de har erfaringer med selvstændige, oprindelige folk, ligesom vi er.
et selvstændigt oprindeligt folk, og det er måske en lidt anden størrelse, som man kender til. Og det er anderledes i forhold til det forhold, som USA har til deres oprindelige folk. Og så derudover, med hensyn til Canada og Nunavut, så er der de levende ressourcer, som vi deler i vores farvande. Dem lever vi jo begge to af, eller begge samfund af. Så myndigheden omkring det område, der skal man være klar over, at man skal indgå aftaler omkring brug af levende ressourcer. Jeg tror godt, man kan. Jeg ser det som et emne, hvor man kan have endnu større samarbejde. Kubik, du sagde også, i forhold til at indgå aftaler med andre lande. Det vil du gerne have set mere af fra de her vælgerspørgsmål. Donald Trump siger det meget tydeligt. Han sagde det også her for nogle dage siden, at han vil have Grønland. Han kommer til at overtage Grønland på en eller anden måde, fordi han har behov for det i forbindelse med beskyttelse og forsvar. Han siger det meget tydeligt. Og vores formand for Naalakkersuisut har allerede sagt, at Grønland er ikke til salg. Er det ikke nok? Det er jo ikke nok, og vi kan jo se, at han gentager det. Og vi kender Trump, at vi bør slå på bordet endnu hårdere. Og jeg tror på, at vores politikere og Danmark vil ikke give op, og EU heller ikke. Så det er jo ikke realistisk, at han gentager sig, uanset hvor mange gange han siger det. Om der kunne være en indflydelse til valget, eller eller muligheden, at der kunne være en indflydelse, og hvordan vælgerne stemmer. Det har vi ikke så meget viden om endnu. Og før var der en hel del evalueringer og analyser omkring, hvordan det vil se ud i Inatsisartut. Men nu er man stoppet med det, fordi det plejer så at være misvisende. Jeg ved ikke, om vælgerne har løjet over for undersøgelserne. Men uden tvivl, så er meningsmålingerne, den har man holdt op med, vurderer jeg. Hvad med dig, Jens? Er vi utydelige med hensyn til disse undersøgelser? Vi skal kigge det på den måde, at Trumps har stor fokus, rent politisk fokus på Grønland, og ser som et handelsvare. Trump er meget handelsorienteret og kæmper for at få sine ønsker og formål, og han gør noget for at opnå sin formål, og han fjerner alle sine modstandere og hindringer. Så hvis han skulle prøve at snyde os frem til en aftale, så ved vi ikke, hvilke konsekvenser der vil være. Og det er jo rigtigt nok, at vi bør opføre os lige så hårdt som Trump. Så i forhold til det kommende Naalakkersuisut, så bliver man måske agere på den måde, ja, nu til dags. Og Trump melder nu ud næsten hver dag nu, at nu er vi måske træt af det. I min mening, så er vi trætte af, at han ikke lytter. Og omkring hvad andre ledere har at sige. Og hans grundlæggende tankegang, det er jo rigtigt nok, at disse tariffer mod Canada, Mexico og Kina, og det han ikke tænker på, det er sine egne medborgere, som skal betale den høje pris. Han lovede ellers i sin valgkamp,
Den dag han blev præsident, så sagde han, at det gyldne periode eller tid starter nu. Men det er det fattige, der kommer til at betale prisen for den ageren, han udfører. Har du noget tilføjelse, Jens? Ja. Dengang jeg var ung, selvom jeg ikke er gammel, men jeg har også studeret i USA en enkelt år. Jeg har nogle venner, som jeg har studeret sammen med, som jeg til stadighed har kontakt med, som bor sydpå i USA, der bor i North Carolina. Det er en Trump-state. Og dem jeg kender, der bor der, er nogen, der har stemt på Trump tidligere. Og det siger i dag, at det ser noget, som det ikke havde forventet fra ham. Bare som et eksempel, priserne på æg. Det har steget helt vildt. Oliepriser har også steget. Så det med, at han lovede nogle lavere priser, har vi bevis på, at det ikke er rigtigt. Men hvis vi kommer ind på det kommende naalakkersuisut, vi har 6 partier. Nu har vi jo 6. Er der nogen, der kan have en god samarbejde, eller tilnærmer sig hinanden? Ja, det ved jeg ikke. Under valgdebatterne fokuserer man på sig selv som et parti, hvad deres grundlæggende idéer er, ideologi. Jeg tror, det var i går, så har jeg bemærket, at Aqalobi ikke angreber Naleraq og Siumut er lidt kritisk over for IA at få bemærkninger. Men jeg kan ikke se nogen, der flytter med hinanden. De afviser hinanden, og så frem det har en identitet, så det vil det gerne vise nu. Så jeg er meget spændt på, hvordan det kommer til at se ud, og hvem der kommer til at være i spidsen for at danne en koalition. Den sidder oppe med dig. Hvad synes du? Ja. Det her med, at det siger, at vi skal holde sammen, og vi skal samarbejde, sådan ord bliver anvendt under valgdebatterne og til hverdag i politik, som vi kunne se. Så har vi bemærket, at når de siger, at der skal være sammenhold og samarbejde, så betyder det samarbejde i indbyrdes eller internt i partiet. Men det er jo rigtigt nok, at det grundlæggende ideologier og partier er forskellige fra hinanden. Men vi har også set tendenser i det seneste år og i det her valgdebat. Så når folk spørger, så når borgerne spørger, hvem vil gøre noget på det, men så ser det alle sammen, mig, vi skal nok klare det. Det er som om, at det er jo en kamp for at vinde nogle hjerter. Og nu skal vælgerne stemme på dem, som de kan stole på, som stoler mest på. Det jeg kan fornemme, det alle sammen lover det er nogle udgifter. Jeg har slet ikke en eneste hørt noget omkring, hvordan det kan skaffe penge eller skabe indtægter. I skal nok få jeres lufthavn, vi skal fikse sundhedsområdet, uddannelsesområdet og folkeskoleområdet. Alle sammen, det har nogle det koster, det har udgifter. Så hvis vi når til det reelle dagligdag med at arbejde med det, så er det
så kommer det til at koste noget, og det nævnte ikke det her med 3.000 folk, som står uden for registreret og uden beskæftigelse og hjemløse, som bare lever deres dagligdag og måske sover i opgangene, som ikke er registreret, eller som lever af at bede om mad, cykle. Og det er jo dem, der skal servicere på vegne af os og hjælpe for ham. For meget kort, hvem tror du, at der vil danne en koalition? Det er meget svært at se frem til. Demokraterne er det sødt, og demokraterne, det var oppositionen, men koalitionen har også igangsat nogle store initiativer, og om det er noget, som det skal fortsætte med der er nogle store sager og initiativer, der er projekter i gang, og det har igangsat den her paragraf 21 på kommissionen, så det er meget svært at sige, at det samme vil denne koalition igen. Ja, hvad med dig, Kubik? Jamen, hvis alle partierne fik 5 mandater og en enkelt en mere, så var det måske lettere. Men at kunne tælle til 16, det er det mest spændende ting nu om dagen. Men jeg forventer, at Inuit Ataqatigiit og Siumut og demokraterne vil være allermest afgørende for at danne en koalition. Så disse 3 partier, jeg ved ikke om at jeg er meget i tvivl omkring, at hvor meget støtte det vil få fra vælgerne. Men det er en af de gamle partier, som har gået nedad hele vejen, men har fået nogle unge, har fået nogle unge vælgere, som måske bliver det samme størrelse. Tusind tak for i aften. Tusind tak for jer, Kubik og Jens Søder. Vi ses igen til selve valgaftenen. Tusind tak for i dag, og vi skal orientere, at i forhold til valgtiden, så er der en ekstra udsendelse i morgen, hvor der vil være debat med partilederne. God aften.